Omskæring af drengebørn berører en tredjedel af verdens befolkning. Leo Milgrom er 32 år, lærervikar og debattør. Han står blandt andet bag en kontroversiel kronik bragt i Politikken, rettet mod overrabiner Bent Leksner, hvor i han beskriver sin egen omskæring som et overgreb. Min klare overbevisning er, at selvfølgelig er det et overgreb. Men hvis man ikke mener, at det er et overgreb, så kan man jo diskutere det her fra nu af, og jeg ved ikke, hvor lang tid. Leo har en jødisk baggrund, og hans forældre valgte at få ham omskåret 8 dage efter fødslen. Han er næstformand for foreningen Intact Danmark, der er en nystiftet forening imod omskæring af drengebørn. Jeg synes, at mennesket ret til sin egen krop er hellig, og den synes jeg ikke, man skal pille ved. Bent Leksner har sin daglige gang i synagogen i Krystalgade i København, hvor han blandt andet er ansvarlig for omskæringsritualet. Han deler ikke Leos opfattelse af omskæringen af drengebørn som et overgreb. Det er meget, et meget lille indgreb, og dem, der altså påstår, at det er et virkelig meget voldsomt indgreb og sådan noget, vil jeg sige, det er det nok, når det drejer sig om voksne. Det er det ikke, når det drejer sig om et lille barn. Men det at skære i et barn uden grund, det sætter altså et aftryk, som munder ud i spørgsmålet, hvorfor gjorde I det, mor? Okay. Og det kan mine forældre faktisk ikke rigtig svare på. Om man er omskåret eller ej, er i princippet ikke afgørende for, om man betragtes som jøde. Men omskæringsritualet er så vigtig en del af jødernes kultur, at langt de fleste forældre, ligesom Leos forældre, vælger at omskære deres drengebørn. I princippet behøver man ikke at blive omskåret for at være jøde. Men i praksis, der vil de fleste familier vælge, at deres jødiske dreng skal omskæres. Jeg vil sige, at det har haft kæmpe konsekvenser for vores familie. Fordi jeg må jo konstatere, at mine forældre har overladt mig til at blive skåret i. Og det er altså ikke sådan, man udøver sin forældregerning. Traditionen for omskæring er dybt forankret i den jødiske kulturs historie og går mange år tilbage. Helt tilbage til jødernes stamfader Abraham. Det er jo sådan, at jøder har jo omskåret til alle tider. Og omskåret taler jeg her om drengebørn. Og det er sådan, at allerede i Bibelen i 1. Mosebog, der får Abraham besked om, at han skal lade sig omskære, hans søn skal omskæres, og hans efterkommere har en forpligtelse, en religiøs forpligtelse, til at omskære deres børn, drengebørn, når de er 8 dage gamle. Og det er jo altså en historie, der går 3.000 år tilbage. Leo har svært ved at se, hvordan traditionen kan overskygge barnets ret til at bestemme over sin egen krop. Han har selv oplevet, hvilke fysiske komplikationer en omskæring kan give senere hen i livet. Det, jeg så har fundet ud af de seneste par år, det er, hvilke konsekvenser det har rent seksuelt. At det, der sker, når man skærer forhuden af, det er, at den jo ikke kan udføre sin funktion, nemlig at passe på penishovedet og sørge for, at det hele er fugtigt og fint og ordentligt. Så huden forhorner på penishovedet, hvilket gør det svært at få udløsning senere i livet, eller kan i hvert fald gøre det. Morten Frisch er overlæge på Statens Serum Institut og har gennem en årrække beskæftiget sig med omskæring og de komplikationer, det kan føre med sig. Morten mener ligesom Leo, at man bør vægte barnets interesser højst, og at omskæring af drengebørn er i strid med lægeloven. Jeg synes, det er pinefuldt som læge at være vidne til, at masser af mine kolleger udfører et indgreb, en operation, som faktisk efter mine begreber strider mod lægeloven om, at vi primært og først og fremmest skal have barnets interesser for øje, og vi må ikke påføre smerte eller skade. Og det er det, vi gør. Der er to store studier, der siger, at der ryger et barn i svinget, der dør et barn hver 7.000-8.000 gange, der foretages en omskæring. Så det er ikke uden risici. Men den konklusion er Bent Leksner ikke enig i. Han har i sin tid som overrabiner foretaget over 1.000 omskæringer af drengebørn, men har aldrig oplevet komplikationer. Altså, jeg har jo i min tid i hvert fald lavet over 1.000, og jeg har faktisk aldrig haft komplikationer. Så det er rigtigt, der er uenighed om konklusionerne på det sundhedsmæssige område, og det lykkelige ved det, set fra min stol, er, at det sådan set også lige meget, fordi det handler om børnenes rettigheder. Flere parter i debatten har foreslået, at et forbud mod omskæring af drengebørn i Danmark kunne være løsningen. Altså, først og fremmest så tror jeg, at der ville komme et drastisk fald i antallet af omskæringer, fordi jeg går ud fra, at de fleste
mennesker i det her land vil følge landets lov. Morten mener ligesom Leo, at et forbud er vejen frem, da det vil sikre barnets ret til at bestemme over sin egen krop. Jeg tror, det er nødvendigt med et forbud, for jeg tror ikke på, at der er reelt nogen forhandlingsvilje om at nå frem til et kompromis. Når jeg snakker om forbud, så vil jeg godt lige holde fast i, at jeg mener kun, det er et forbud op til barnet når en alder, vi så kan diskutere, men hvor barnet er gammel nok til at tage valget på egen krop. Bent mener derimod, at et forbud mod omskæring af drengebørn i Danmark vil resultere i, at man driver jøderne på flugt. Jamen altså, jeg tror jo, at jøder på længere sigt ville sige, jamen nu har vi været i Danmark i 400 år, og nu finder vi et andet sted at være.